Goddag YouTube. Vi går lige ned i minen igen. Ja, vi skal nok lige op igen, fordi vi lige skal lave en jernhakke. Så ja, vi skal mine videre og se om vi kan finde noget mere dejligt i minen. Vi skal også finde uld. Nej, vi skal jo bare være nede i minen. Ja. Ja, men jeg kunne ikke finde en skid i nogen af, så det var ret irriterende. Jeg kunne ikke finde nogen som helst. Og mig siger efter mig, hvis YouTube ikke kan mig og Jens, vi har jo været ret heldige med spawnstedet. Vi har været ret heldige med spawnstedet, hvis I ikke hørte det. Så er det. Nej. Jeg skal lige på 3 mere. 3. Sådan. Så kan vi lave 2 jernhakker. Der skal vi ned og mine. Det bliver bare super fedt. Og Jens, ved du hvordan man får en CD? Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg. Hvordan? Man lukker en creeper i en slags fælde, så det ikke kan komme ud, ikke også? Og så starter man et skelet. Og så hvis skelettet skyder creeperen, altså man stiller sig om bag creeperen, så spawner, eller så Dropper creeperen en CD. Nå. Okay, det er pænt svært at få den. Det har jeg bare hørt i, eller det har jeg set i en video. Nej, den laver man egentlig. Der er jo ude af mit drømme, Thomas. Nej. Sej, hva'? Ja, der var den lille diskussion der. Og vi ved ikke hvornår. Vi skal nok regne med cirka, når den var 1. 16:01. Så er der sådan cirka 8. Endnu en klambrud. Jeg har luft i maven i dag. Det kan jeg sgu ikke gøre for. Hvad kan jeg? Indvendigt. Det er også, men det er en anden sag. Fedt. Nå, surt. Så går vi bare videre herfra. Da. Jeg prøver lige at lytte efter kortet. Jeg har slukket for lyden. Jeg gider ikke det der. Det er rimelig irriterende. Ja, vi håber på, at vi finder noget dejligt. Det er der ikke lige kommet lige nu, men det kommer der. Sten! Ja, anden sten. Guld. Magnus, det er det eneste, du tænker på. Jamen, det er bare så fedt. Og vi har egentlig fundet rimelig meget. Så kan vi lave guldvokser. Kan vi få noget endnu mere? Og i næste afsnit, der skal jeg nok tro, at jeg har guldvokser på. Ja. Jamen altså, det er det eneste guld kan bruges til. Nej. Ja, okay, ja. Som er godt. Nu smadrer den. Nå, nu smadrer den. Nej, nu smadrer den. Nej, nu smadrer den. Sej hakke. Nu smadrer den. Det er en sej hakke. Jeg tror, den smadrer lige om lidt. En smør hakke. Lige om lidt smadrer Sej den. hakke. Der smadrer den. Han hed Benny. Det var kun 20. Egentlig kikset navn. Men stadigvæk. Han blev drillet. Ja, det går nok. Vi har 2 mere. Redstone! Man, nu vender lykken. Pas lige på, Jens. Hvis der var lava nedenunder, så bliver jeg begyndt at løbet. så er jeg begyndt at skrige. Sådan rigtig. Undskyld. Vi har egentlig ret meget redstone. Jeg synes ikke, vi hakkede så meget sidste afsnit. Så er det bedrock.
Nå. Vi har fundet mere jern. Vi har sygt meget jern. Og mere guld. My god. Det går rimelig godt lige nu, synes jeg. Så bliver jeg bare blive sur over, hvis der kommer en creeper. Ja, det er rigtigt. Redstone, det er nok det, vi har mest af. Eller sten. Sten eller redstone. Fordi redstone, der får man jo rimelig meget, når man smadrer dem. Vi har over 2 stacks nu. 2 stacks eller over. Nu skal vi lige det sidste jern. Så gør vi sådan. Sådan der. Ja. Ja, det kan jeg godt sige. Og nu meget jern. Ja, vi har 18, og så har vi også en mester hjem tilbage i huset. Så det går da meget godt. Sådan. Det er gået 5 minutter. Ej, melodien lød ligesom, altså i Minecraft, den lød ligesom: lad være med at lytte til dine veninder. Egentlig meget dårligt sammen. Jeg kan ikke lide Kit. Jeg hader hans musik. Jeg tror, det var Niklas, der havde den. Ja, det er det også, men så han først. Nå, er det den samme? Det vil jeg da tro. De lyder præcis ens. Det tror jeg godt nok ikke. Ja, det skal også lige siges. Jens, han er blevet... Jeg blev mobbet. Han er blevet mobbet, fordi Jeg bare sagde noget, jeg vil have noget mere jern. i vores teknik. Så Thomas fortalte det så til sine venner. Yes, Jens, se hvad der er. Så har vi fundet mere af det der smaragd, halløj, som vi kommer til at smide ned. Der er åbenbart kun en af dem hver gang. Sådan kan det gå. Hader crap. Det er godt, vi har en skov. Spis. Ja, og spise, men også... Ej, Jens, jeg behøver ikke at spise det der. Sådan. Nej. Sådan der. Sådan. Ej, vi gider ikke op endnu. Så det bliver bare et mine-afsnit. Det tror jeg. Vi har jo ikke det store ved huset. Bortset fra, at vi har lavet en lille udbygning. Sådan, så der også skal være plads til vores seng. Men vi har seriøst ikke fundet nogen får endnu. Det er fint irriterende. Så skulle jeg gå opdagelse. Det behøver de ikke se. Ikke på YouTube. Nej, det kan du sige. Så finder vi bare noget ud og laver en seng. Og så. Ja, ej, vi snuder ikke. Vi snuder ikke. Det gider jeg sgu ikke. Det er nederen. Og hvis jeg på sådan en måde kommer til sådan noget, I spawner mange til det der diamond, det går vi ikke. Nå. Fandt selv hjælper. Med magi. Ja, vi kender fen. Det er Jens' skoletante. Min fætter nisser. Det kunne ikke kun mig, der slår på derhjemme. Oh my god. Jeg fik et chok, seriøst. Så har vi fundet mere diamond. Så skal vi lige bygge det. Ja, grav udenom. Grav. Men Jens, Jeg måske griber. diamond. Men det er kun mig, der kan finde ud af at finde det. Nej, jeg mener, sådan jægeren. Sådan. Ja, det tager vi senere. Okay, vi skal faktisk stoppe afsnittet nu, sådan så Markus skal alligevel nå det så. Vi ses YouTube, vi har lige fundet mere diamond. Hej hej.